Hey, det er INT her, og vi står her i mit køkken hjemme hos mig på Nygårdsvej. Og som I kan se bagved mig, så sker der en hel masse ting. For eksempel så står Lise nu og laver en hel masse pandekager. Og Julie der, hun står og laver en hel masse juice af friske frugter, som vi lige har hentet fra Fakta. Julie, kan du ikke lige fortælle lidt om, hvad det er, du står og laver? Nej. Hvorfor kan du ikke det, Julie? Det ser helt vildt godt ud. Prøv at se alle de friske frugter. Ja. Ja, hvad er det for en juice, du laver der? Gulerodsjuice. Ja. Gulerodsjuice. Gulerodsjuice. Kan du ikke sige lidt mere om det? Du står ved sådan en maskine, ikke? Og hvad er det lige, den gør, altså? Hvad er det lige sådan en maskine, den gør? Det er en frugtpresser. Grøntsagspresser. Ja. Ja, det er gulerod, det er en grøntsag. Ja. Og det er sådan en, man ikke skal stikke fingrene ned i, fordi Jo, vil du prøve? så kommer der juice ud. Hvis du holder hånden ned, så tænder jeg. Ha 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 ha. Og hvad skal jeg gøre der? Okay, jeg slukker lige kameraet her, og så går vi videre.